Post. Der var den her til Thomsen 1972. Så var der den der til Thomsen. Den der til Thomsen 72. Noget humusisolering til det. Og vi skøjter lige over til Group 4 Security, Tors. Energi, Tors. Akademisk boghandel, afdelingslæge. Energi, Tors Bjerlene. Skat, Thomsen 72. Sparkassen Øst, Thomsen 72. Skat, Thomsen 72. Energi, Thomsen. Og sidst men ikke mindst, Thomas Thomsen, Skandinavisk Motor. Det var så det hele.